Hej og velkommen til en udpakningsvideo. Og jeg har fået en pakke nede fra Bandai UK, og det glæder mig til. Og det kommer faktisk helt fra Litchfield, Staffordshire, United Kingdom. Fedt. Og der har jeg bestilt noget hjem. Og så jeg glæder mig til at unboxe den her video. Det er faktisk noget, som vi er en serie, som jeg har været fascineret i, siden jeg var lille. Og nogle af jer derude, som er lidt ældre på samme alder som mig, har set den serie. Og I kan næsten godt gætte, hvad det er, fordi jeg er stor fan af dem. Og... ja? Martin, du skal tage morfin nu. Fordi at, det er meget vigtigt, du gør det. Okay, men jeg står i livestreamen lige nu. Ja, men så kan serien se, at det passer med til den, du har købt. Okay, men så gør jeg det. Hej. Hej. Nå. Ja, men så må jeg gøre det. Og jeg har lige her. Så lad os gå i gang. It's morphing time! Så, Power Rangers, nu skal vi se nærmere, det gad jeg ikke have hjælpen på, og lad os dykke ind i det og se, hvad vi så får. Og en anden her pakke, og jeg ved ikke, om jeg har en sagt lige i nærheden, så det går jeg lige ind og kigger. Jeg fandt en sagt, så lad os se, hvad jeg har, eller hvad jeg får. Jeg ved godt, hvad jeg får, men jeg håber bare, at jeg kan... Det er ordentligt, kan man tænke. Så. Ej. Der kom en kvittering fra a1toys.com. Tak skal I have. Og hold det med dig selv, det er fandme fedt. Se her. Og det Legacy Dragon Dagger. Wow! Fedt, ikke? Siden. Den anden side er det samme. Bagpå. Og hvad der står. Hold op. Hold ned for at aktivere deluxe lyden. Sort combine tune. Og hold op. En lille historie. Det handler om, at hvis jeg ser Power Rangers, så giver en lille historie, hvordan Tommy blev. Han blev ond, og så blev han god. Og så videre. Men jeg synes, vi skulle prøve at åbne den. Og det er næsten lige sådan, jeg kunne godt finde på at bare udstille det sådan her. Men det er jo ikke det, vi er kommet for. Så. Jeg ved ikke, om der medfølger... Oh my god, 25 kilo. Nej, kilo. Men 25 k guldplate. Wow, det føles tung. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal udstille det, men se her. Oh. Guld. Metal. Det er metal, guld. Guld, metal. Hold da op. Og logoet med Dragon Dagger. Wow. Knapperne. Og hvor var det, man tændte det? Det var her. Og så er der knapper og flyde. Det skal man bruge til her.
og den er tung til at svinge rundt med. Og så når de... Og det... Åh, forkert knap. Og så er der en knap her. Jeg ved ikke, om man kan høre det. Jeg holder den her. Og man trykker den her nede. Og og så... Fedt, ikke? Og så holder man den nede. Og trykker midteren. Så lyder det det her. Og man kan trykke. Så den afbryder ikke lyden. Oh, nu afbryder den lyden, men... Hvis man spiller, så kan man trykke imens. Men hvis man holder den nede og trykker her, og trykker den her igen, så afbryder musikken. Fed. Jeg så lidt YouTube her med en anden en. Og den midterste, jeg håber ikke, jeg får copyright. Men jeg prøver. Holder den der, trykker på midten, så spiller den den legendariske Mighty Morphin Power Rangers tema. Hold da op, så den føles tung og rigtig godt at holde med, så det glæder mig til på Mørks Kælder, så så back to action, ja, nu er Tommy klar, så. Så, nu er jeg klar. Nu er jeg klar til Mørks Kælder her. Her til februar.